Halløj, og velkommen til! I dag der skal vi spille en challenge, og det skal vi i forbindelse med det her Wild Week, som er her nu. Jeg må kun bruge suppressvåben. Og ja, nej, jeg hader ikke mig selv, men altså alligevel lidt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det er en god idé. Ej, jeg kan godt lige lave sådan nogle challenges. Jeg håber, at jeg kan klare den. Det vil altså være rart. Problemet bliver, at man ikke har nogen shotgun. Men jeg har prøvet sådan en pistol-only challenge for ikke så lang tid siden. Og der var jeg lidt heldig med en lobby til starten med, hvor jeg ikke var så mange gamers. Det jeg lidt håber på, at der sker igen i dag. Eller at jeg bare får så meget tæsk uden shotgun, at spillet siger, at jeg er dårlig. Og så får jeg til at spille med nogle bots. Fordi, ja, altså det der ikke er så galt lige nu, det er, at der ikke er de der UFO'er, man kommer på. Så der er ikke alle, der har guldpumps. Ja, det er pump sådan nogle ting. Det er minimalt, hvor mange der har dem. Hvilket, det tænker det er til min fordel. Så det, jeg tror, jeg skal have, jeg skal selvfølgelig have skaren og en sniper, fordi jeg kan godt blive godt sniper. Og så tror jeg, jeg bruger, det er godt, det er questionable. Men jeg bruger pistolen som shotgun. Frem for en SMG. Fordi jeg havde SMG'er. Jeg er så dårlig med dem. Jeg tænker, det er, ja, det må vi prøve. Hvis det er helt galt, så kan det være, at jeg bruger den anden. Eller bruger SMG'en, jeg ved det ikke. Udover det, jeg ved ikke, hvad jeg må bruge ting. Jeg må selvfølgelig bruge Poppyfire eller nogle ting, for det skader ikke. Nate, det er jo ikke særlig sneaky. Det kan godt være, at jeg siger, at det må jeg ikke. Det er også ikke til at starte med. Så hvis det går helt galt, så kan godt være noget, så skal jeg have en eller anden ting. Men til at starte med, så må jeg i hvert fald ikke. Så må vi se. Stop. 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 Wow, toxic, hallo. Wow, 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 wow. Wow. Fuck. Wait, den har kun 12 skud sådan en her. Det er jo ikke så meget. Okay, jeg tror faktisk, den havde mere end... er det den der... Det er den der en anden en, eller hvad? Der har det. Den der... specielle en. Det må det være. Den er nok kun 12, i hvert fald. Let's go. Jeg kan faktisk... Altså... Okay, jeg havde... Ja, det er faktisk... Det er lidt træls for mine planer, umiddelbart, at den har så lidt skud. Hvorfor har den? Er det kun den anden? Det må det være. Jeg er ret spurgt, den hedder 16 eller sådan noget. Eller hvad? Jeg er bare helt galt på den. Burde måske også tage en Probifier med til at være sneaky. Ja, og de er næsten alle til dem her. Så. Ja, og... Nå, okay. Der var så også en der. Blå han af. Altså, der er vildt mange mennesker. Han skal over loot det der. Wait. Er alle vending med sin sådan der? Nej, vel. Wait. Han er begået selvmord. Han var! Jeg tænkte nok, han ville være her. Jeg havde godt en idé om det. Men jeg synes, han forsvandt ret hurtigt. Hvad er det, du mister man den af? Det er heldigt. Okay. Han spoonfejler ingenting. Monteret. Okay, han missede bare ikke skuddet. Ej, men jeg vidste, han sad i busken, og alligevel gik jeg derind. Han forsvandt bare sådan lige pludselig. Det er en loco. Nå. Ej, han havde set mig så. Hvad kigger du på? Nå, bussen. What the fuck? Jeg tror også alligevel, Weeping er et godt sted, for det er sådan så stort. Jeg ved godt, at der er en rigtig mange i sidste game, hvilket jeg ikke forstår. Men... Når man skal være lidt sneaky, så er det fint, at der er en masse træer, man sådan kan gemme sig lidt ved. Okay, guldskar.
ting. Suppressor. Jeg snakker med Mia. Og lad mig spawn ind i. Hallo. Fordi jeg stadig en ting. Det er lidt træls, faktisk. Lækker en tag, kan jeg ikke må tage. Ja. Får jeg også to sniper, hvad fuck? Mate, lad nu være. Jeg kan bare skulle smut. Men det kunne være sjovt, hvis jeg lige kunne få et snipe på en eller anden. Jeg hørte han ikke det. Nå. Ja. That's how to third part. Ja. Hey. Jeg er 100 på, at han har hørt, men jeg vil rigtig fyre det der, hvor han ikke reagerede på at snipe efter ham første gang. Mega ufortjent, men det er lige meget. Det skal tingene nok være, når jeg, altså... Sådan som det så til med mig lige nu. Det er der med, at man ikke kan gribe med en shotgun. Når jeg lander shotgun. Det er ikke det, jeg er den største fan i verden af, det må jeg sige. Åh, det var måske stående, ja. Ah, flot. Ja. Så var det ikke så cool. Men jeg tror, det er det, jeg er nødt til. Altså... Ja... Yeah. Gemme mig rundt omkring og få nogle snipes. Fordi ja... Altså... Hvis jeg kommer ind i en boks med en, der har en... Ja, yeah, shotgun, som alle spillere har, så er det bare fucked. Det fucker ham selv, da han begyndte at hoppe. Nå, han var ikke engang ind i den her. Never mind. Han har farmet lidt til mig. Tak. Yeah. Det havde været et headshot. Det havde været lidt federe. Jeg skal ikke i en snipe. Oh my god. Hey. Jeg har ikke en shotgun, mate. Det må du forstå. Der er slås løb og skor sin der. Skulle der have folk over alt? Mate, nej. Så glad du, så må du heller ikke kælde, jo. Ja, fortjent. Så må du lade være. Holy shit. Jamen, skal vi bare vide. Efter så går han pushe ud i zonen, for det er det, jeg ikke forstår. Så kom ud. Så kom, så skal vi bokse med min pistol. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor han tager en fight ud i zonen. Jeg forstår det simpelthen ikke. Han har så måske launchpad selvfølgelig, men... Ja, så altså... Så smag der på min pistol, din bitch. Han har ikke en launchpad, det er ikke fedt. Altså, han pusher direkte ud i zonen, som den er på vej. Og ja. Det kan jeg godt tilte mig lidt. Men hold kæft, den gør damage, sådan en pistol her. Den er altså undervurderet. Det er jo, den ikke har flere skud. Men yep. Og der er toer. Der er gang i den, det er der. Og han slakker af nu. Det er jeg glad for, han gjorde. Mange tak. Okay, jeg er rigtig glad for, han slakker. Okay, tak. Så får jeg alt det her. Fint med mig. Men ja, som I kan se, så... Eller, ja. Hvorfor det er, at jeg vælger at bruge pistolen frem for SMG. Den er så god nok også up close også. Og så kan jeg godt lide, jeg hader det, når man skal holde inden i close fights. Der kan jeg bedre lide, at man trykker. Også når man skal trykke rigtig hurtigt. Hvor er der sådan en? Hvor har han en shotgun også? Altså, hvad er fuck? Hvorfor har han sådan en? Jamen, er du sød, eller hvad? Hvorfor er han sådan en? Hvorfor har han flere? Han har to af dem.
en der hånd på. Mate, vi skal ikke ud i so. Hvad fuck? Er du sød eller hvad? Det griffes er en fucking NPC nu. Altså hvad? Og nej, den må jeg heller ikke bruge, fordi det er ikke særlig sneaky. Og som jeg rigtig gerne ville for at have en chance. But it's nobody sneaky. Den ene af dem, jeg skal mod, det er bare et rigskin. Og dem er jeg så irriteret på, fordi headshot... hitboxen der, den... Altså, hvis du rammer ham i panden, så rammer du ham ikke. Jeg ved ikke, hvorfor de synes, det er en god idé i Fortnite. Men det synes de. Og du skal sådan ramme ham i munden. Det er sgu lidt irriterende, synes jeg. Hvorfor kan han ikke bare... Kan han ikke være lidt lavere så? Der er ingen grund til, at han skal være så høj. Den er meget sko, hvis man må bruge den. Pistol, du strang. Det kommer til at gå rigtig ondt, det der. Let's go! Oh my god! Altså, det gik 100 gange bedre end forventet. Holy shit, det er et monster, det her. Hvad skal man med en big pump? Hvad skal man med en big tag? Jeg har en pistol. Let's go! Ej, jeg er glad. Nej, jeg er glad. Jeg er så glad. Ej, jeg har regnet med, at jeg skulle sidde her hele natten. Og det er rent til, at jeg skal tidligere op og skal stikkes. Og så faktisk så bange for, at jeg skulle fortsætte dagen efter med en dårlig arm, fordi jeg blev stået. Ej! Åh, oh, vigtigt. Holy shit, jeg gør meget pistol damage, mand. 7 kills, jeg tror 5 af dem var med den der. Chok, ej ja. Værsgo. Ej, jeg er godt tilfreds. For det var ikke ligesom sidste gang, hvor jeg havde pistol. Af den der challenge, hvor jeg er pistol only. Fordi det var ikke særlig gode spillere, jeg var imod det game. Det var bare, det var heldigt. Altså, det var gamere dem her. Og de boxede, og de... Ja, de forventede bare ikke pistolen. Og det kan jeg godt forstå, at de forventede. Men det skal gøre det en anden gang nu, fordi... Hui, ha. Den er altså ikke dårlig. Ej ja, jeg er hyped. Men det er så med det for den her video så. Det går nok ikke meget bedre end det der, tænker jeg. Så hvis du kunne lide den, smid mig gerne et like, abonner på kanalen, og så kan man stå face på. Og så må have en rigtig god dag.